Yes. Så den danske. Den danske er under, jeg bare valgte, eller en åndssvagt topnæl. Jeg er træt af at se mig selv. Nu har jeg et topnæl med min radiator og købt af min skraldespand. Så jeg bare valgte, at det er en åndssvagt, og det er også træt af bare for mit hoved på hele tiden. Fordi jeg har 17.000 videoer. Lad os skrue for her. Så kan jeg så bare sidde og læse. Der er jeg valgt et topnæle fra min radiator, bare tilfældigt, fordi jeg kan ikke redigere, jeg vælger bare noget tilfældigt. Som her. Det er bare, at jeg har været derude på kamera, så jeg kunne vælge mig eller mig. Så synes jeg, det er sjovt det her. Det tror jeg ikke, jeg har nogen thumbnail her. Med en radiator udkøbt her. Jeg har jo lavet så meget video med lejlighed, jeg tror for folk, de kan jo genkende, de ved hvor det er henne. Hvis jeg laver en thumbnail her, sådan her. Folk, der følger min YouTube-kanal, de ved godt, hvor det er henne. Også hvis jeg gør bare sådan her, så ved de, at det er mit skab inde i min stue. Altså næsten før, folk næsten, de kender jo mit hjem, ja. Jeg har jo snart 6 millioner visninger. Yes, lad os bare gå i læsken klokken 20.09. 20.09, så sæt. Passer så meget godt nu. Yes. Flyt noget af det her. Jeg skal også finde noget andet. Nu bruger bare den her plastikpropel. Jeg har faktisk en, der er pæner, der er hakker og alt muligt. Den kan risikere at slide papir. Jeg tror, jeg skal have en anden en her. Der ikke er hakker i, men jeg tror faktisk, jeg har pakket dem ned. Det er det, jeg har gjort. Så har jeg nogen i sort her. Jeg tror faktisk, jeg har en anden en, der ligger derhen, som ikke hakker i. Så meget, lad os tage den. Eller jeg har også en her, lad os tage den, der er pænest her. Der har vi en her. Der er slet ikke nogen hakker. Den jeg har pakket mine propeller ned. Hvor jeg lige har gjort det hen, det kan jeg så ikke huske. Hvor må jeg lægge det op? Nej, jeg skal finde et eller andet at pege med. Sådan en pege-læsepind. Jeg bruger den også, når jeg skal vise noget på min skærm. Så jeg ikke bruger... Jeg bruger kuglepæne med logoer på. Det havde de ved sådan gamle munker og sådan noget. De havde sådan en læsepind. Sådan nogle gamle. De havde sådan en læsepind også, bare ikke sådan en pind, de brugte. De sidder og læser. Det er nemmere, hvis man er gammel og sådan noget. Nej, der er faktisk sådan en læsepind. Det bruger man til sådan store gamle bøger. For at sidde og læse, så sidder de sådan her på en måde der. Når de fører her. Yes, det var en lang indledning. Mistænkt. Fortsat fortælling for piger og drenge af Erna Heinberg. Jeg har ikke har ikke den anden der, så ved jeg ikke, hvad der foregår i den her. Asger og Frank. Altså, det er jo et dameblad, så det kan være sådan en her, at det er noget, kvinder har brugt til at oplæse til deres børn og sådan noget. Jeg skal lige have gabe.
Altså, hvis jeg læser et par sider og sådan hver dag, så en gang, så bliver man jo færdig. Asger og Frank nåede ned til havnen, forsigtigt bærende skibet mellem sig. Men Asger hørte dårligt nok på pigen. Han stormede gennem forstuen og videre gennem korridoren ind i sit værelse. Der smed han bogtasken på sengen. Frank kiggede sig nysgerrigt omkring. Herinde på Askers enemærker var han sig selv igen. I de flotte stuer og tykke tæpper og vaser og figurer følte han sig altid så snavset og så klodset og genert. Skibe du, sagde han bare og lod sine små, lyse øjne, der ikke var fri for at skinne lidt, glide rundt i stuen. Havørnen. Den havde jeg min sanden glemt. Askers bitre ansigt klarede et øjeblik op. Varsom løftede han sin skat ud af legetøjskabet og satte den på bordet foran Frank. Nå, sagde han bare. Han nød at se den andens beundrende ansigt. Frank var først ganske stum. Så flot havde han ikke engang turde vente det. Sager, mumlede han til sidst. Hvornår skal vi prøve det, du? Det var ligesom der trak en sky over Askers ansigt igen. Det ved jeg ikke. Ikke nu. Ikke straks. Der er noget, jeg må have opklaret først. Bliv du siddende her? Du må godt se på skibet, men du må ikke røre det. Frank nikkede bare. Han var alt for optaget til at svare. Så løb Asger gennem dagligstuen ind i kabinettet, og så ivrig var han, at han både væltede en stol og glemte at lukke døren efter sig. Mor, råbte han i samme sekund. Han trådte ind i det lille værelse, hvor der var halvmørkt, fordi gardinerne var rullet ned. Mor, du må svare mig på en ting straks. Hvad var det, han hed? Moster Agathetes man ham der. Fru Holst, som havde ligget udstrakt i halvmørket med et lommetørklæde over øjnene, havde forskrækket rejst sig, da han kom stormende. Nu sad hun op i sofaen. Hendes aflange, smalle ansigt under det glatte, mørkebrune hår var blevet bleget. Asger, sagde hun så med en stemme, der rystede en smule. Asger, jeg troede, du for mange år siden havde forstået, at vi ikke nævner nogen af de personers navne her i huset. Askers kende blev blussende røde. Det havde jeg heller ikke gjort. Hvis der ikke var sket noget mærkeligt, mor, sig nu, var det ikke Hammerstein, han hed. Moderen får sammen med et ryg, i det Asger råbte navnet ud. Hun sad en stund med øjnene lukket, og så rejste hun sig og begyndte at gå op og ned ad gulvet, mens hun talte. Stemmen kom så underligt langt bortefra, næsten som hun havde glemt drengen og blot snakket med sig selv. Jo, Olaf Hammerstein hed han. Fyren, så vi desværre kom i familie med. Fordi Agathe, din moster, der var altid for blød og svag, gik hen og gifte sig med ham. En kunstnernatur var han, så den kalder man den tit som en slags undskyldning. Disse slappe fyre, der drømmer og driver tiden væk, uden at udrette noget nyttigt. Han var også kunstner, komponist, skrev musik, hed det sig. Men meget fik han vist ikke udrettet. Jeg har da ikke i alle disse år hørt hans navn nævnt et eneste gang.
Asger havde sat sig på en af de lave stole. Hans øjne ved ikke for moderens læber. Og om hans mund lejrer der sig, mens han lyttede et drag af ubeskrivelig fakt. Gudskelov, at ens far ikke var sådan en løjser, men havde forstået at blive direktør for et jernstøberi og tjene mange penge. Puh, busede det til sidst ud af ham. Sikke en drivert. Ved du hvad, mor, men alt det, jeg nu ved om ham, kan jeg da kun synes det godt, at han er død. Død. Moderen stansede med et sine vandring op og ned af gulvet og vendte sig mod ham med opspærret øjne. Død. Hvad er det, du siger, Asger? Hvad mener du? Hvorfor ved du noget? Hvad har du hørt til, Olaf Hammerstein? Hun ventede et øjeblik, før hun udtalte navnet. Jo, Asger var alt for ivrig til at kunne sidde stille. Han må løbe hen og gribe moderen i kjolen og trække til. Det var i dag, før der var kommet det nye tøs i anden mellem dem. Jeg så mig galt på hende straks. Var det ikke underligt? Det var ligesom jeg vidste, hun havde disse her runde brune øjne. Og jeg syntes at kende dem. Og så... Hvad så, Asger? Var hun? Ja, det skal måske ikke vise sig, at det er hendes far, og hun er hans søster, eller sådan noget. Hvad så, Asger? Var hun? Ja, hun var. Askers kinder glødede ved mindet om møde på gadehjørnet. Hun var moster Agnes og så hans pige. Pludselig kunne jeg se, at hun lignede det billede, som jeg fandt kastet ud dengang for mange år siden. Hun hed Agnete, det passer jo også ikke mor, og Lisbeth, Franks søster, som er blevet hendes klassekammerat. Hun sagde, at hendes far var død. Moren havde igen sat sig. Det var som om, der blinkede noget vådt i hendes øjne, og som det var noget, der trak i mundvine. Men det var blot et sekund, så øjnene kolde og ligegyldigt ud, og munden blev en smal streg. Asger, sagde hun, siden vi nu er kommet til at tale om den gamle historie, vil jeg hellere fortælle dig den hele. Og så efter i dag taler vi ikke mere om den. Du ser ikke til hende, pigebarnet Agnete. Du opsøger aldrig huset, hvor hendes mor bor. Du... Jeg, nej, du kan lige tro, nej mor. Asger vringede det ud. Jeg skal ikke have noget med det tyvepak at gøre. Ja, for mor, det var da rigtigt, han stjal jo. Moder nikkede. Ja, din far og jeg er ganske sikre i vores sag. Han stjal en kostbar guldarmring, formet som en slange med mit navn indgraveret. En dag, den lå fremme i havestuen, dengang vi boede i villaen i Valby. Han nægtede det, men der var ingen tvivl. Han var i alene værelse, da ringen forsvandt. Og han og din far var netop blevet uvenner. Altid rendte han os på døren for at låne penge. Og hver gang opfandt han nye grunde, hvorfor han skulle bruge dem. Den dag ville din far ikke mere. Nej, det mangler også bare, ligesom vi ikke selv kunne bruge pengene. Da lånet blev ham nægtet, udstødte han nogle forbandelser mod os. Hissig var han jo, som alle den slags kunstner. Hissig, men køn og venlig, når han ville. Vi gik selvfølgelig. Din far og mor lader sig ikke fornærme deres eget hus. Jeg glemte armbåndet, som jeg havde siddet og figureret ved, mens jeg hørte på ham. Og da vi kom tilbage, var han borte og armbåndet med. Den slampert. Asger knyttede hånden.
Han skulle have været meldt. Din far ville. Moderen talte sagte, men jeg bad for dem. Agete var dog min søster, men vi prøvede med dem, og Agete kom underligt nok aldrig og prøvede at tale hans sag. Måske har han tilstået sandheden over for hende. Hvad der siden blev af dem, aner jeg ikke. Vi så dem ikke mere. Ja, du var kun 5 år dengang. Asger nikkede. Hans tanker var lidt på afveje. Skulle han fortælle mor, at han havde råbt efter hende? Typens datter. Skulle han mund? Nej. Det var vist ikke værd. Måske vankede der skin. Mor var jo så dannet og så fin. Hun ville alligevel ikke syntes om det. Måske var det bedre at gå, inden hun begyndte at spørge, om han havde sagt noget. Han ville da nødigt have ballade, nu han skulle ud med skibet. Du store kineser, derinde sad jo Frank og ventede med havørnen. Mor spurgte han pludselig, som om han havde glemt alt det før. Må jeg gå ud og sejle med skibet, det store? Nu med det samme, vi har månedslov, jeg bad. Moder nikkede, gå blot, mumlede hun. Uden at se op, men vær forsigtig og se lige om efter om lillebror er os Marie og Carla. Men Asger var allerede borte, inden hos Frank, der sad og kiggede på skibet med sine tynde ben i de ålede grønne strømper snoet om stolens. Akkurat som da Asger forlod ham, måske blot en kende mere rød og varm i det frejende ansigt. Men det kunne være middagens sol. Den stod jo lige på. Åh ja, jeg har faktisk den der engelske video der. Jeg skal lige online. Så. Nej, den skal ikke online. Den skal public. Der er det andet sådan lidt mærkeligt thumbnail. Lad os bruge det. Det var da sådan lidt mærkeligt, hvis du skulle være sådan en drenge junior historie. Men lad os bare læse. Vi læser bare, hvad der er for noget. Det er sådan en historie, der fortsætter. Den havde Pepe 12. Ja, den var vist snarere have lidt, da Asger og Frank nåede hen til havnen. Nåede hen til havnen, forsigtigt bærende skibet mellem sig. Asger havde først vel alene. Franks grabber var altid så underligt grå. De kunne nemt smitte af, men de var nu ikke nået længere end helt ned ad havnrudgaden, før han måtte give sig. Du, sagde han pustende, vendt sig mod den lille skikkelse Svettersen, der bagved. Du må alligevel godt få lov at bære med. Det er lige tungt nok for en mand alene. Frank havde nikket og spyttet i næven og taget fat. Han havde ikke sagt noget på hele turen. Der var så mange tanker, der rummede ind i hovedet, og som man først måtte have lidt samling på. Alt det, han dog havde hørt derhjemme hos Askers. Ja, det var ikke med vilje. Han havde slet ikke lyttet. Døren havde stået åben, og Asger havde talt højt derinde i kabinettet. Næh, om han kunne blive klog på alt det, når han, der hed Hammerstein, var gift med Askers mors søster, også var Agnete. Den pæne nye pige, den sortprikkede kjole, altså Askers kusine, og det havde han vidst, da han stod der på hjørnet og skældte hende ud. Og det med den armring, hvor havde det lydt spændende, akkurat ligesom de bedste biografstykker. Og ringen skulle hendes far altså have stjålet for at få penge. Han måtte rigtig nok være en tosset rad, som Askers mor også har sagt. Men